Du behøver ikke at lave din normale. Nej, det er det. Hej og velkommen til The Beegums. Det kan jeg. Det lyder undersæt. Du kan også bare sige det sådan her. Jeg er blevet gæstestjerne. Hey! Jeg er blevet gæstestjerne i Tildes univers i dag. I mit univers. Vi har bestemt mig for at bestemme, hvad vi skal lave. Ja. Godt, du tager det i hvert fald andet klør af huleantal. Godt nok, du tager bind for øjnene. Jeg skal have bind for øjnene. Hvad skal der ske? Godt nok. Her står der en masse sodavand. Bum, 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 bum. Så vil jeg give dig dem en af gangen, og så skal du simpelthen bare fortælle mig, hvad det er for en, du smager på. Fedt. Nu har jeg en turban på. Rimelig easy. Jeg hælder dem lige rundt. Ligner en idiot. Jeg hælder dem lige rundt. Ja, ja. Er du god til at filme, Flora? Ja. Det gør du. Du hælder dem rundt. Hvad mener du? Ikke noget. Du skal slet ikke tænke over, hvad jeg gør lige nu. Jeg kan se, at du så og tænker, at hulen til. Ja, men jeg kan ikke slet forstå, hvorfor du gør noget overhovedet. Nu er jeg nemlig stillet det klar, sådan, så videoen ikke skulle vare en halv time. Yes, godt nok, så går vi i gang. Okay. Får jeg en sodavand? Du får en sodavand. Her, værsgo. Og så skal jeg hvad? Så skal du sige, hvad det er for en. Det kan jeg sagtens. Nå, hvad er det? Det her er klar cola. Det er klar cola? Ja. Okay. Så sætter jeg alle de klar cola foran glasset, selvfølgelig. Så tager jeg... så kan jeg høre, at jeg gætter forkert. Den... Nej, det gør jeg med dem alle sammen. Nå, men jeg synes bare, du sagde det på sådan en måde, hvor du fnissede. Og så? Så sætter jeg det der, han tror. Nå, hvad er det her? Ja, det er det, som skal give det, ikke? Det er ananas. Okay. Før jeg ikke drikke det. What about this? Tror du, jeg kan? Klart. Mm-hmm. Hvad er det? Nu har jeg et problem. Hvad er det? Hvad er problemet? Er det faxekondi nu? Faxekondi? Eller også var det faxekondi før? Nå. Okay, så har vi faxekondi. Og se, hvor mange jeg kan få rigtigt. Godt nok. Vi kører den her. Hvad er det? Aprikos. Yeah. Godt lov. Yeah. Yeah. Hvad med en vigtig sodavand for min barndom. Jeg synes, det var vildt dårligt. Ah, det er sådan noget moderne lort. Hvad er det moderne? Exotic, det trækker helt om. Det er lige så røvhullet snapper efter skjorten. Værsgo. Du har to muligheder tilbage. Ja, det er en feriefanta det her. Lidt bedre. Det er den gule fanta, den der. Det er yellow fanta, og det her er den sidste. Jeg har ikke haft Coca-Cola endnu. Nej, det er jo så den der. Er det det? Ej, nu er jeg fucking brug. Det er faktisk godt i det her. Det kan det jo. Det har det ikke været tre gange jo. Du kan kun gætte Coca. Du snød så, og så slørede du en af dem med sådan smurt det på kanterne eller sådan noget. Eller så er det bare dårligt. Det kunne også tænkes. Men det der med bordet fanger tidligt, det gider jeg ikke at høre tale om. Det her det er en faktisk kondi. Ja. Så stiller du også den bag faktisk kondi. Og så tæller jeg, mange jeg har rigtigt, så kan jeg jo så ikke have alle rigtigt, fordi jeg har virkelig. Jeg vil ikke stille den her bag kolen, når jeg ved det faktisk kondi. Så den står bag faktisk kondi. Så er jeg jo så en fejl. Godt nok. Må jeg kigge? Ja, så kigger du på. Hvordan går det? Så kan du med se mine resultater? Det du har smagt på, og så det du tror, der er bagved. Ja, okay. Så det, når det match, så har jeg rigtigt. Så når det match, så er det rigtigt. Det her dummede jeg mig med til sidst, mm-hmm, hvor jeg sagde, det var en faktisk kondi sådan der, ikke? Mm-hmm. Så den der røg på klar cola. Okay. Og det er her, du ikke meget stolt af din far egentlig? Det her det er en klar cola. Sådan her, så vil det stå. Nå, okay, så det der var ikke engang rigtigt. Nå, det kan det jo ikke være, for det var faktisk kondi. Men jeg synes, at den her var havnet her, synes jeg, der var meget. Altså, det synes jeg bare overhovedet ikke var godt, fordi det er jo det, du skal kende forskel på. Nej, cola og cola. Du så, inden vi gik i gang med det med Flora, der sagde du, det smager bare overhovedet ikke cola, og så gætter du på, det cola. Nå, jamen jeg synes, det var rigtig godt. Tak for det. Tak fordi I så med. Så sej er jeg jo til sodavandsmagning. Du drikker meget sodavand åbenbart, ikke? Tryk, Flora. Hvor skal jeg trykke? På den samme knap, som du startede. Ja, det ved jeg ikke.